I dag er en rigtig møgdag. Det er ikke nogen dejlig dag i dag. Den er hård, og den er... Man fatter ikke en skid. Nu skal jeg fortælle jer, hvorfor. Jeg kender ikke Nuka, men jeg elsker Nuka, for jeg elsker alle hunde. Nuka var en mistænksom race, derfor blev han konfiskeret i 2015. Han blev fængslet, og så kørte retssagen. Den har kørt lige siden, og nu er den tabt, desværre. Der er ulovlige gener i stakkels Nuka, og ja, han skal aflives. I hvert fald så blev jeg ringet op af Næstved Politi forleden dag, at sagen jo var tabt, det vidste jeg godt. Og jeg skulle møde op i dag, hvis jeg havde lyst til at sige farvel til Nuka. Det er så svært at beskrive det her, fordi det er en sund og rask, dejlig hund, der skal aflives. Fordi at han ikke passer ind i den danske lovgivning. Men er det ikke skrækkeligt? Er det ikke forfærdeligt, at det er sådan? Der skal laves radikalt om på det her. En hund er ikke en genstand. Den er ikke en ejendom. Det er et levende væsen. Allerede der skal vi have startet. Jeg kunne blive ved, men nu vil jeg fokusere på stakkels Nuka, som er død lige om lidt. Jeg er ved Næstved lige om lidt, og ja. Jeg siger det her ord meget sjældent, men det her, det er fucking nederen. Så er jeg ved Næstved politistation. Og nu skal jeg finde en parkeringsplads, og så skal jeg mødes med Charlotte Fabis Andersen, formand for Fair Dog. Det er jo hende, der har sammen med advokaterne kørt denne her sag i rigtig mange år. Det er næsten ikke til at vælge. Det skal jo ikke være nogen hemmelighed. Jeg har let meget efter ham. Ja, så ligger Nuka heromme, og nu kører jeg videre til krematoriet. Så bliver han brændt op hos søde Henrik, og så får jeg ham i en urne. Så kan han komme med hjem og stå ved siden af Lisbeth, en anden hund. Og ja, det er kraftedeme hårdt det her. Det er så modbydeligt og så nytteløst og så fuldstændig ubegribeligt hjerteskærende. Og jeg hader det. Og vi skal have lavet om på det, på en eller anden måde, hvis nogen gider at høre efter, hvad vi siger. Jeg håber, at døden vil være sødere ved ham i livet. Lortelop. Nu piver vi i lortet. Ja. Så gælder det, at du ikke kunne gøre mere. Jeg har også noget, jeg har svigtet ham. Men vi har løjet for hende, vi har gjort, hvad vi kunne. Du på din måde, men mig på min måde. Det var ikke retfærdigt.
Det er sgu ikke okay. Ja, jeg hører det. Så er det klart nu, ikke? Har du tænkt på ugerne? Nej, jeg har bare tænkt, at jeg gerne vil have ham ind ugerne. Hjem til Lisbeth og min mor og sådan noget. Umiddelbart, så bliver den lidt større. Ja. Det har noget at gøre med askemængden. Der kan være i måneden. Jeg har i forskellige størrelser, men, ja. Større, men det bliver samme farve. Okay, super. Blok glaceller? Ja. Ja. Det sørger jeg for. Er det ikke fint? Det gør det. Ja, det er nu. Ja, ja. Tak. Det er bare sørget, så er jeg glad for at kunne hjælpe. Ja, det er fantastisk, det sted her. Tusind tak. Det har så stor betydning. Det er det, der har. Det betyder rigtig, rigtig meget for de dyre. Godt, du er der hen. Det er tak skal du have. Jeg er glad for, at jeg kan hjælpe. Skal vi sus? Ja, det skal vi. Okay, jeg ringer til dig. Ja.